Nej, det tror jeg ikke. Hvorfor det? Skal koge en kat? Koge en kat? Det lyder ikke særlig rart. Og slet ikke hjemme hos os. Ja. Skal have lidt søje, det tager lugten. Hold da kæft, hvor det stinker. Ja, det er jo ikke parfume, vi laver. Nej. Fru Olsen. Tag du roligt, mand. Tom er her. Har du en snor? En snor? Ja. Så hejser du mig ned, og så vasker jeg roden. Det ender galt, Tom. Det gælder dit liv, Krumme. Hævn over den døde mur. Tilbud i den her uge. Alle vinduerne for 50 kroner. Ja, så tager jeg spejlene for en 10'er ekstra. Matefrækket, kan du så se, at jeg går ud? Okay, okay. Så flyver jeg. Men ring, hvis de fortryder. Toms vinduespolering. Så er det op. Åh, de er jo... Fik du søjen af? Ikke helt. Det var hende, der skar, ikke? Jeg ved, det er ikke sjovt. Hvad er det? Selvfølgelig endte galt. Skrub hamrende galt. Det lugtede af kogt kat i hele området. Der skulle mindst 2 millioner liter soja til at tage i lugten. Sig, er du ramt, den er sindssyg?